Om det er klart, det er stort for mig. Også fordi jeg har ligesom startet karrieren her i klubben, fik min professionelle debut her i klubben og har spillet her som ungdomsspiller, så det er selvfølgelig lidt ekstra stort, når det er den klub, hvor jeg har haft min opvækst som ungdomsspiller, så det er stort, og jeg er stolt af det. Specielt også, når jeg har spillet her som ungdomsspiller og har boet her, og min familie stadig bor i byen, så det er som lokal er det altid specielt, og det er det, man har set op til fra da jeg kom som ungdomsspiller. Der var det målet jo at komme herind og få lov at spille, og nu har man så nået 100 kampe, så det er lidt ikke noget, jeg tog drømme om, dengang jeg skiftede hertil, men nu er det en realitet, og det er stort for mig. Og nu er du med i den her eksklusive Klub 100 sammen med 32 ikoniske navne. Hvad tænker du med at være med i det her fine selskab? Jamen, det er lidt underligt. Der er mange store navne, som du siger, så det er lidt specielt, at nu er man der selv. Jeg vidste godt, at jeg var nærmet mig lidt, men jeg vidste ikke, at jeg var så tæt på, så da jeg fik det at vide der inden kampen, at det var kampen mod 100, der var det da lidt specielt, og har også nogle andre spillere i truppen, der er på 100 kampe over det, så det er da fedt at være blandt dem, og sammen med en masse andre nærmest legender jo. Så, ja. Og så lad os bruge den her fine anledning til at se lidt bagud. Hvordan husker du din debut i et lyseblå trøje? Jeg kan huske, at det var i Silkeborg under Lars Søndergaard. Jeg husker faktisk ikke så meget fra kampen, men at jeg var meget nervøs, tænker jeg, der er mange, der var dengang, de skulle have deres debut, så det kan jeg huske, og så kan jeg huske, at vi spiller uafgjort i kampen, og jeg spiller egentlig en anonym kamp, så vidt jeg husker, at blive skiftet ud midt i anden halvleg, men det var stort for mig, at et tegn på, at de troede på mig, fordi jeg skulle starte ind i den kamp, så det var et specielt øjeblik. Har du en favoritkamp fra Sønderjyske blandt de her 100 kampe, en der sådan har gjort et særligt indtryk? Ej, det er klart, den første periode jeg var her, der var det klart sølvsæson, der fylder meget, ikke? Kampen over i Brøndby, hvor vi sikrer sølvet, det er selvfølgelig en stor oplevelse, og jeg spillede ikke så meget, men jeg kom ind til sidst, så det var specielt, og så efter jeg er kommet hjem her og var med til at sikre oprykningen, så den hjemmekamp herude mod Fredericia, hvor vi så sikrer oprykningen, det er også det er noget, der står klart for mig at være med til at bringe klubben tilbage i rækken, hvor vi føler, vi hører til. Så det er sådan lige enkeltstående kampe, er det nok de to, jeg vil huske sådan primært, ja. Så er det også blevet til et par mål i 13 og 14. Kan du lige selv genopfriske så, hvad det var for nogen? Ja, altså det første, det husker jeg selvfølgelig rigtig, rigtig godt. Det var på Brøndby Stadion, det var uden tilskuere, så det var lidt specielt. Brøndby havde fået en karantæne, tror jeg. Så det var til 3-0 helt til sidste kampen derovre uden tilskuere. Og så scorede jeg en op i Silkeborg også med venstre med oplæg af Tommy Beckmann, så det er to fine mål, ja. Du er i dag rykket lidt længere bagud på banen, men vi skal vel også se dig score herude i Lysblå på Sydbank Park på et tidspunkt, skal vi ikke det? Det håber jeg da. Det vil være fedt. Nu er jeg ikke den, der laver flest mål, men det kunne da være fedt at score et mål herude også på et tidspunkt, så det håber jeg, at jeg satser på. Det kommer. Du får i hvert fald et nyt forsøg søndag, når vi tager imod Viborg herinde på Sydbank Park, og vi starter jo den kamp med en kurv og en klapsalve til dig for dine 100 kampe. Glæder du dig til den del også? Ja, det bliver da fedt at få den anerkendelse. Det glæder mig meget til. Ja. Og hvad skal vi ellers ud af den dag på søndag? Forhåbentlig 3 point. Vi var meget indebrændt og ærgerlige over, at vi ikke fik point med op fra Herning, hvor vi synes, vi spillede rigtig godt, og det synes vi egentlig, vi har gjort i flere kampe. Så hvis vi kan levere en rigtig, rigtig god præstation og få point med, så er vi glade. Vi håber på en sejr, men i første omgang et tillykke med den her plads i Klub 100. Mange tak.